Hej, jeg hedder Henrik Frier. Jeg er ejendomskonsulent og jurist i Landbrug Limfjord. Jeg hedder Jakob Jessen og er økonomikonsulent på Landbrug Limfjord. Vi vil gerne fortælle dig om en temadag om etablering, som vi afholder den 22. november på Landbrug Limfjord. Her i Landbrug Limfjord har vi altid synes det var spændende at hjælpe nye landmænd i gang i erhvervet. Og det er baggrunden for, at vi gerne holder den her etableringsdag, hvor vi vil fortælle jer om, hvad der rører sig inden for handel med landbrugsejendomme. Omkring dig som nyetableret kan vi sige, at vi har en erfaring, der går lang tid tilbage. Det sidste års tid har vi etableret 6 unge mennesker i frihandel, og det er det, vi gerne vil øse ud af. Vi vil kigge på noget så simpelt som, hvordan man bliver lækker i forhold til den kreditforening og bank, som man ligger med en ejendom. Og vi vil også kigge på, hvordan du bliver kritisk i forhold til de tilbud, du måtte få. Fordi vi oplever, at banker og kreditforeninger ligger inde med mange ejendomme og ser dig som løsningen på nogle af de problemer, de har med for dem solgt. Men der skal man være kritisk, og det vil vi hjælpe dig med at være. Udover det vil du på dagen møde en af de landmænd, som er blevet etableret inden for det sidste års tid. Så vi glæder os til at se dig den 22. november.